Hvad er det så med? Ej. Jo. Hvad er det så video? I dag skal vi simpelthen lave en Q&A. Ja, det er faktisk, hvor man stiller spørgsmål. Eller jeg spørger om spørgsmål, for eksempel Instagram. Twitter, som jeg ikke har af en eller anden grund. Ja. Og Facebook for eksempel. Og så får jeg sådan nogle spørgsmål, og dem skal jeg svare på. Men jeg er jo så fucking... Jeg er jo ikke så famous endnu. Jeg er ikke venner. Så jeg ikke... Men så er jeg nødt til selv at finde på nogle spørgsmål. Men jeg har min fætter med i baggrunden. Sig hej. Hej. Yes. Yes. Så lad os bare komme i gang. Der skal jeg så klippe. Ja. Så er det bra. Yes. Begynd bare. Første spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Det er sgu en god alder. Okay. Andet spørgsmål. Hvor høj er du? 61, 58, jeg ved det faktisk ikke. Jeg har sgu ikke målt mig i mange år. Mange år. Kan du lide fisk? Det er stygt. Okay, så lige om. Ja. Kan du lide fisk? Ja, men... Okay. Hvad synes du om perker? Altså, de er fine nok, så længe de ikke begynder at trække en AK op af lommen og plukke alle. Så... Ja. Det er et stykke slægt! Fuck, jeg tog lortet slægt. Okay. Hvad er det info? Det her, det er de fucking værste stykke slik ever. For helvede. Okay. Page-videoen. Fjerde spørgsmål. Kan du lide fisk? Ja, det er altså... Jeg kan godt lide laks. Det er hvad jeg mener. Okay. Har du overvejet at lave en video, hvor du får makeup på? Ja, det har jeg faktisk. Jeg har faktisk fået et spørgsmål om på Instagram. Men jeg mangler bare en, der har makeup og en, der kan lægge makeup på mig. Så det. Okay. Jeg tror, det er 6. spørgsmål eller sådan noget. Hvad er du mest bange for? Jeg skulle nok krage nu. Okay. Hvad er din yndlingsret? Det er sjovt. Ej, kom lige op igen. Okay. Hvad er du mest bange for? Det er sgu nok kraner. Altså bare sådan en hel masse kraner. Altså ikke. Ikke piger, som er klamme af helvede til. Men kraner, dem der man sidder højt op i og styrer ting rundt med og bygger ting. Ja, videre. Ja. Hvad er din yndlingsret? Spejlæg med bacon. Ej, det der skal jo først komme i næste spørgsmål. Det der med slik. Okay. Okay, prøv lige. Okay, 3, 2, 1. Hvad er din yndlingsret? Det vil sige, det er egentlig nok kinesisk takeaway. Takeaway, aner ikke, hvad fanden det hedder. Men kinesisk. Ja. Hvad for noget slik kan du bedst lide?
Lamborghini. Den her. Smagte du ikke særlig godt? Jeg siger tak for at I så med i den her video. Tak for at I så med i den her video. Det var simpelthen lidt fucked up Q&A, men ja, det var en Q&A, det var en video. Håber I nød den. See ya!